Vi står foran Nationalmuseet, hvor der neden for os ligger to vikingeskibe, som er kommet fra Vikingeskibsmuseet i Roskilde. Og vi står her sammen med Vibeke Bischoff, der er skibsrekonstruktør på museet. Ja. Hvad er det nærmere for to vikingeskibe, vi ser hernede? Kan du fortælle lidt om dem? Ja, de to vikingeskibe, der ligger hernede, de er rekonstruktioner af et skib, der er fundet ved Skuldelev i 1962. Og originalskibet er udstillet nede på Vikingeskibsmuseet. Det er oprindeligt bygget i Norge i 1030. Og så har det så endt sine dage på bunden af Roskilde Fjord i forbindelse med en spærring der sammen med fire andre skibe. Ja, det var meget præcist, du kunne fastslå bygge over 1030. Hvordan gør man det? Jeg kunne også have sagt 1027, fordi det måske var nærmere, men det gør man ved at tage træet fra originalskibet og så skære en skive og så se årringene. Og så kan man se det mønster, det er vokset i, og det hedder dendrokronologi, så det er en form for årringsbestemmelse, at så kan man ud fra mønstret sige, hvilket år træet til skibet har vokset. Ja, interessant. Ja, det er meget spændende. Ja, men normalt hører man jo om kulstof-14-metoden, men ja, der er altså en alternativ mulighed. Den er lidt mere usikker. Ja. Ja, hvis man er så heldig at have nogle af de yderste årringer, måske endda en lille smule bark, så kan man sige, om træet til skibet blev fældet i efteråret eller om sommeren. Ja. Ja. Hvad er skibene, formoder I, været brugt til af datidens vikinger? Altså lige de to, der ligger hernede, mener vi har været en form for en fiskebåd, en fangstbåd til noget indenskærs eller kystnær fangst og sejlads eller transport. Det kan også være handel med varer, men vi betragter dem som en lille fangstbåd. Hvor mange skulle der til at sejle sådan et skib? Hvad var den normale besætningsstørrelse? Altså, der er plads til 10 roer. Der har 5 årepar i hver side. Og så en styrmand. Så mellem 12 personer og 5 personer. Mm. Hvor stærk kunne sådan nogle, eller kan, de kan jo sejle. Hvor stærk kan sådan nogle sejle være? Altså, på en jævn til frisk vind kommer den jo meget hurtigt op i fart, sådan noget 6-8 knop. Så jeg tror, maksfarten for den mørke hernede, vi har ikke nogen maksfart på den lyse, for den er helt nybygget, den blev søsat i sommer. Ja. Men maksfarten for den anden der, det er 9 knop, og enkelt lille glimtvis på 13 knop. Ja. Det er til anholdt i sådan en hård vind til cooling. Hård vind til cooling, ja. De er, med den fart, du nævner, har de jo kunnet sejle temmelig langt. Det er jo hastigheder, som selv moderne sejlbåde har svært ved at kunne konkurrere med. Ja, der er mange moderne sejlbåde, som sejler hurtigt, men de er hurtige, fordi at de stikker ikke så dybt ned i vandet. De har ikke så stor vandmodstand, så de ligger højt på vandet og kan opnå en høj fart. Men det mørke hernede, som hedder Kraka, den hedder Kraka Fyr, og den lyse hedder Skjoldungen. Vi har ikke nogen maksfart på Skjoldungen, for den blev søsat i sommer. Men Kraka blev søsat i 1997 på Vikingskibsmuseet. Og der sejlede vi en tur til Anholt med den i sådan hård vind til cooling. Og der var den op i 9-13 knop. Når man så kigger på fribordet på Kraka, det er vel højst en meter eller en meter 20 højt. Tog I ikke vand ind på vej til Anholt, når du siger, at der var hård cooling? Vi tog faktisk ikke så meget vand ind, men vi tog en smule. Men generelt er det meget tørre både at sejle i, fordi de løfter sig op på bølgen. Og så er de bygget, så de lægger vandet under sig. Så det er ikke sådan, at vandet står ind over, som de gør på moderne både. Fordi de moderne både har en køl til at holde dem. Og her der løber vandet under dem, for det, altså, den stikker kun en halv meter. 50 centimeter, det er jo ingenting. Ja, men jeg tror, vi vil sige tak til Vibeke Bischoff for denne gennemgang af to af de meget spændende vikingbåde fra vores fjerne fortid. Hvordan
bygger man egentlig et vikingskib? Jamen altså, man starter med at lægge kølen på en byggebeding, som er den første proces. Man skal have hugget kølen til, og så sætter man stævnene, som jo som regel er krumme stykker træ, som man også hugger til. Og så starter man derfra med at sætte planker på. Og man sætter alle plankerne på op til en vis højde, og så lægger man bundstokke i, og så sætter man resten af plankerne på, og så sætter man det sidste oplænger på. Så man gør det faktisk, hvad kan man sige, ribbenene putter man i, efter man har lavet planketrækket. Er det det, man også kalder spanterne? Det er spanterne, ja. Og det er lidt modsat andre bådtyper. Så klinkbygget både, der laver man først plankerne, og så sætter spanterne i. Du sagde, at halvandet år havde det taget jer at bygge skjoldungen. Ja. Når I har også bygget større skibe i Roskilde. Ja. Hvad? Det største skib er jo havhængsten på 100 fod, og det har taget cirka 4 år. Men det er jo alt afhængigt af, hvor mange folk man sætter på opgaven. Og der var mange, der hjalp med at hugge plankerne til og være ude i skoven og finde træ til projektet. Der var nogen, der vævede sejlet, så der er ret mange involveret i processen, som ligesom gør, at det kan lade sig gøre på, ja, lad os sige, 4 år. Og de har jo højst sandsynligt været mange flere i vikingetiden. Og der er det sikkert gået dobbelt så stærkt, ved at tro. Når man ser på vikingskibene, så kan man jo nogle gange stusse over den reling, der bare stikker en godt meters penge op over vandkanten. Ja. Har I ikke været fristet til at forhøje den reling lidt? Jo, men altså faktisk lige på det her fund her, som er at skulle lave 6 fund, der har de på det fund, der står i Roskilde, sat et ekstra bord på. Men det har højst sandsynligt været for, at man kan laste skibet tungere. Og det gør jo, at man får noget mere, altså en mere sødygtig skib. Det er ikke så pænt at se på, men det bliver jo mere, man bliver mere beskyttet mod vand, og man kan laste mere i skibet. Så det er gjort, og det har de også gjort i vikingetiden. Jo. Selve masten, jeg forstår, når I finder et vikingskib, så kan man jo mange gange forestille sig skroget. Men sådan noget som masterhøjden, hvordan beregner man den? Ja, jamen det er et godt spørgsmål. Altså, der er jo nogle billeder på bajøtapetet, som man har taget udgangspunkt i med sejl og rig. Så der har man kunne se noget. Og ellers så har man brugt nordlandsbåde, som er en norsk type, som ligesom er linket fra vikingeskib til nyere tid. Og de nordlandsbåde, der har man fået mange svar på, hvordan mast, rig, sejlføring, forskellige detaljer. Hvordan vil du betegne rigtypen, og hvad hedder den i øvrigt, som vikingskibene har, og hvor effektiv er den? Jamen altså, det er jo et råsejl, de sejler med. Et firkantet sejl. Og havhængsten kan cirka gå 60 grader til vinden. Og hvis det er, så kan man jo ro direkte op mod vinden. Så de er faktisk ganske effektive. Der er selvfølgelig noget afdrift, fordi der ikke er nogen køl på som sådan. Men de sejler ganske fint, hvad kan man sige, krydser mod vinden. Vi står her foran værktøjskassen, som en bådebygger i vikingetiden har brugt sammen med Martin. Og kan du vise os nogle af værktøjerne, hvordan de bliver brugt? Ja, altså til at starte med, så har vi to forskellige slags økser. Den ene økse er en ret økse, som er slebet spidst, som har en fas på begge sider. Og den anden er en bredbil, som har en fas på den ene side og en flade på den anden side. Og det er de to, hovedsageligt de to økser, der blev brugt i vikingetiden. Så er der også en skareøkse, som er en lidt
lidt anden form. Der ser sådan her ud, hvor man står og hugger mellem benene. Og den her, der står man og hugger planker. Så der hugger man en flade. Og den her, det er mest til tilpasning. Så det er ligesom de økser, der blev brugt. Og for at gå videre med skærende værktøjer, så har de haft... De har også haft høvle. Det er en typisk høvl fra vikingetiden, som har et enkelt, bare et enkelt blad. Og så en eller anden form for en krop, hvor den er kilet fast i. Som egentlig minder meget om en høvl, som vi har i dag. Noget mere simpelt, men ganske fint værktøj. Og så er der trækhøvle, som har et skarpt jern siden her. Og så bruger man den simpelthen ved at trække den hen over materialet på den måde her. Og så kan man høvle ret ting af. Og så er der selvfølgelig stemmejern, som jo ligner til forveksling dem, vi har i dag. Lidt grovere, men forskellige slags udformninger af stemmejern. Og det er også ganske, ganske gode stykker værktøjer, de her. Og i det hele taget havde de jo gode værktøjer. Ellers så tror jeg ikke, det kunne lade sig gøre for dem at bygge de skibe, de kunne. Og så er de gik meget, gik meget ind for pyntning af deres ting. Så den måde, vi laver profiler, det er med sådan et jern her, hvor man simpelthen kan trække hen langs en flade. Der kan man simpelthen lave en udsmykning, hvor man får en runding og en streg. Og det er meget den udsmykning, de havde på deres planker. Og hvis vi så tager en lidt større boremaskine her, så er det et skebord, som er skarpt på to flader. Og så har man sådan en brystplade, hvor man simpelthen sætter pres på. Og så borer man ganske effektivt og ganske hurtigt faktisk også, hvis det er skarpt. Og det her, det er næsten et hul på en tomme. Og det tager mig, ja, det tager måske maks 5 minutter at bore igennem. Det er rimelig stort. Der kan man se der, jeg er allerede sådan et stykke nede, ikke? Det går ganske hurtigt, så det er et godt alternativ. Og så lige for at kigge på lidt, altså de havde jo selvfølgelig hammer i alle mulige afskygninger. Det her er en littehammer, som er spids her, hvor man simpelthen hamrer med den her spids her ind på sømmet. Det er en fin lille hammer. Så kan vi lige se, så er der lidt andre afskygninger af økser. Og det her, det er en lidt længere bredbil med et lidt længere skær. Og det her, det er så bare en anden slags, lidt kortere, ikke også? Så forskellige typer af det. Så er der vel som sådan ikke så meget andet at sige til det. Jamen, vi siger tak, Martin, for denne spændende gennemgang af værktøjet. Jamen, det var så lidt. Vi står her sammen med Bjarne Sørensen fra Vikingskibsmuseet, der er rebslager. Og Bjarne Sørensen, hvad bruger du til at lave tovværket med? Ja, i dag laver jeg tov af lindebast. Det er basten fra lindetræer. Vi har fundet ud af, at en stor del af det tov, som er fundet fra vikingetid og tidlig middelalder, det var bast. Specielt lindebast. Og vi er nu ved at lave en rekonstruktion af en gokstadbåd, som vi bygger ude i Roskilde. 10 meter lang båd. Og alt tovværket til den båd, det skal være lavet af lindebast, som de gjorde dengang. Hvordan får du de tynde striber? De tynde striber får jeg af... Her har du barken af et lindetræ. Vi fælder træerne i begyndelsen midten af juni. Og så tager vi barken af træerne. Så lægger vi barken
i vand i halvanden måned til to måneder. Så det stof, det bindemiddel, som ligger her imellem vækstlagene, mellem bastlagene, pektinen, den opløses. Og så kan vi bare tage og pille basten af, alle lagene. Det lyder som en omstændig proces. Hvor lang tid tager det at producere sådan et eller andet givet antal meter torvværk? Det kommer an på, hvor mange turister jeg skal snakke med. Ja. Men når jeg skal lave en meter tov af det her, så skal jeg spinde 4 meter af det her. Man laver det i en kordel, og det er altid håndlagt, når man laver det af linnebast, i modsætning til hamp, som man slår sammen af 3 kordeler. Ja. Ja, vi siger tak, Bjørn Sørensen. Ja. Så var det. Det vi ser her, det er Vikingskibsmuseets havn og dele af den. Og det vi ser her, det er både et par af vores rekonstruktioner af de gamle skibe, der blev fundet på bunden af Roskilde Fjord, og en række af de nordiske både, som man altså man er blevet ved med at bygge i 1000 år, klinkbyggede fartøjer. Og det her, det er altså fra de sidste små 100 år, hvor man er fortsat med at bygge både, der ligner vikingskibene temmelig meget. Her forrest her, har du en af vores rekonstruktioner. Her forrest har du, hvad der som jeg kan se, krakke fyr liggende. Og her i baggrunden herover og længere over, der har du en række af de nordiske både, som man har bygget i Skandinavien og blevet ved med at bygge. Det interessante, hvis vi prøver at se, hvor meget de ligner hinanden, de her bådtyper, bare ved det blotte øje. Det er ved hjælp af at se på de nyere nordiske bådbygningstradition og sammenligne dem med de gamle vrag, så kan man også låne noget af håndværket fra dem og noget af den måde, de bruger deres sejl og deres rig, alt det tovværk, der holder sejl og mast. Rigtig mange af de ting, det kommer til os fra den tradition, der stadigvæk lever. Resten kommer i høj grad ved at sammenligne med de gamle stykker af træ. Se, hvad for nogle spor, vi kan finde på dem. Er der spor efter økser eller andre stykker håndværk og håndværksudstyr? Og så prøve at sammenligne dem med de gamle værktøj, og så sammenligne dem med det moderne bådbygningshåndværk, som det findes i dag.